YouTube. Mathias her. Og det her, det bliver nok den sidste video, der bliver lagt ud på Dansk Minecraft Daily. Fordi vi har lavet en ny YouTube-kanal, som mig og Thijs også har snakket om i en anden video. Og der er også nogle andre med, som I har set i andre videoer, hvis I har fulgt med i vores YouTube-kanal. Som vi også har snakket om i en anden video. Men der var nogen, der gættede på et nye YouTube-navn. Og så hvis der var en, vi godt kunne lide, og vi brugte det, han fik et shout-out. Men desværre har vi, vi har selv fundet på et navn. Så ja, der er ikke nogen, der får et shout-out. Men det nye YouTube-navn er craftingbros.dk. Og den må I meget gerne gå ind og sub til. Vi har allerede lagt 4 videoer ud. Så ja, og der skal også nok komme nogle flere videoer snart. Så ja. Det var den her lille hurtige video. Og der vil være et link i description til YouTube-kanalen. Så ja. Vi ses. Hej.